Så er tiden kommet til min første video i det nye hus. Jeg skal selvfølgelig beklage ekkoen, der er. Det er lidt voldsomt, og jeg håber, I kan leve med det i løbet af den her video. Jeg skal nok få flere ting herind, så der ikke er lige så meget ekko. Men indtil da, så må I leve med den lyd, I har, og det setup, I ser, den baggrund, I ser. Kønt er det ikke. Forhåbentlig kan jeg også få lavet om på det med tiden, men der er stadig en del, der lige skal ordnes. Jeg er langt fra færdig, og det er alt for stressende. Og så smider vi lige 30 kamp VL oveni. Endnu bedre. Især når man først officielt får net mandag. Så jeg skulle spille nogle kampe. De fleste, eller cirka halvdelen, hen hos Lasse Bækkelund. Og så da vi så fik net, så kunne jeg så spille resten hjemme ved os selv. Så hvordan gik min første VL i den nye lejlighed? Lad os finde ud af det. Derudover så har vi selvfølgelig en masse spørgsmål, vi skal igennem. Vi stillede en masse spørgsmål. Det var primært om FIFA, om patchen og sådan noget. Så lad os hoppe ind i det. Igen, hvis I vil stille spørgsmål til næste uge, så fyr løs. Kunne godt forestille mig, at der var en del spørgsmål om, ja, alt det her, hvad der skal ske, og hvad I kigger på osv. Så må vi se. I kan være kreative med spørgsmål. I kan også lade være. Like en andens kommentarer, og lad os hoppe i gang med den her video, hvor vi optog de sidste 10 kampe. Det er sjældent, at jeg optager så mange kampe i træk. Men det, der skete, var, jeg havde bygget en eller anden kommode sammen med Isabella, så jeg var sygt træt, så jeg faldt i søvn kl. 8, og jeg manglede stadig 11 kampe. Og så vågnede jeg kl. 1, halv, 2 eller sådan noget, og så sådan, manglede 11 kampe, stadigvæk sygt træt. Og det er som natten det her, så VL det udløb jo 7-8 timer senere. Så jeg var tvunget til at stoppe, spille 11 kampe i træk, optog 10 af dem, og lad os se, hvor det går hen. Vi hopper i gang med spørgsmålene. Spørgsmål nummer 1 kommer fra Benjamin Dalgaard. Hvem synes du bedst af Neymar og Vinicius Junior 92? Jeg tror også, hvis man ser den her video, så kan man godt se, hvor vigtig Neymar han er for mig. Men det var sjovt at have Vinicius, men han er ikke helt nogen Neymar. 5-3-fod, det gør sig en forskel. Plus eget Rainbow Flick, eget straffespark tilløb. Der er bare et eller andet over Neymar, der er virkelig, virkelig godt. Men Vinicius er også god. Han er hurtigere. Og det er nok også det, så tror jeg, at Neymar er bedre i alt andet. Selv skud, selvom man kan se det på kortet. Næste spørgsmål er fra Lil Nygaard. Sygt navn. Hvad synes du om den nye patch? Der var en del af dem, skal de sige. Han var bare den, der havde fået flest likes. Så den tog vi. Og det er jo et bredt spørgsmål. Men nu skal man passe på, hvad man siger. Men kort sagt, hvis jeg skulle sige god eller dårlig, så er den god. Jeg synes virkelig, det er et skridt i den rigtige retning, fordi jeg synes ikke FIFA var sjovt, fordi før, jo jeg synes det var sjovt, men det der var mindre sjovt ved det var, du vidste hele tiden hvad der skete, og det var svært at gøre vildt meget ved det. Du kunne flytte målmanden, men det synes jeg heller ikke er specielt sjovt at gøre. Så før tiden, og før patchen kom, så var det bare time finesse, første gang, ikke første gang, især første gang. Og det var ryggen til, det var 30 meter, det var 35 meter. De gik ind alligevel. På rød kunne de gå ind. Snakker altså for erfaring. Så det synes jeg, det er fedt, det er væk. Målmanden er ikke lige så OP, det synes jeg også, det er fedt. Og du skal virkelig kæmpe. Bare prøv at se de klip, I kommer til at se her. Jeg scorer, bevares, men man kan også se, hvor mange spillere har i feltet. Og det bliver ikke nemt at komme igennem. Og generelt, når vi så kigger stats efter min kampe, så vil jeg også kunne se, at rigtig, rigtig mange af mine kampe, det er, der er vel ikke engang 10 skud til sammen, og jeg var i, hvor mange straffesparkskonkurrencer, jeg ved ikke engang, hvor mange straffesparkskonkurrencer jeg var i, 5 styks, eller sådan noget, i løbet af weekenden, og det callede jeg i den samme video, Food Champions videoen i sidste uge, der sagde jeg, glæder jeg til næste uge, og jeg kommer til at gå i 30 straffesparkskonkurrencer. Jeg var i vildt mange, og det er fordi, det er så svært at score i den nye patch, og ja, det resulterede i straffesparkskonkurrencer. Jeg burde nok have øvet mig en del, men heldigvis, så vandt jeg faktisk de fleste af dem den her weekend. Så det var det altid. Så alt det her, jeg synes passen den er god, jeg synes stadigvæk, der mangler noget. Jeg synes stadigvæk, AI Defending, jeg synes det er stadigvæk er lidt for svært til tider måske at komme igennem, fordi du ikke behøver at styre dit forsvar selv. Så lidt AI Defending, og så måske lidt, ja, så kan man kigge lidt på andre ting bagefter, som server og sådan noget. Men det er jo ikke så meget med patchen at gøre. Alt i alt, så er jeg godt tilfreds med den nye patch, for det virker bare, som om det er nyt, og det er lidt sjovere. Det kan godt være, det er langsomt til tider, men, og det bliver lidt kedeligt. Det er kedelige kampe,
Men jeg synes bare, jeg vil hellere spille en kedelig kamp, end jeg vil spille en kamp, hvor der er 14 førstegangsfinisser. Så næste spørgsmål kommer fra Mikkel Mollen, en lille. Hvor ser du dig selv om 10 år? Og det er et godt spørgsmål, for jeg har for første gang i meget lang tid taget et nyt skridt i mit liv, som er det her nye lejlighed og alt sådan noget. Og det tror jeg lige, jeg skal lige vende mig til, og så begynde at se, hvor lang tid rækker det, og hvor fører det hen. Så om YouTube er en ting om 10 år, det ved jeg virkelig ikke. Det kunne være fedt at sige ja, hvis man vidste, men jeg aner det ikke. Så måske et hus, det var der også en, der kommenterede, tænkte jeg, det var en god idé. Så det er nok det eneste bud, jeg har. Jeg ser ikke så lang tid i fremtiden. Jeg ved ikke engang, hvilken video jeg skal ud i morgen. Jeg ved ikke, hvad vi skal have at spise i dag. Så fint spørgsmål. Jeg har bare desværre ikke noget godt svar. Næste spørgsmål er fra 11C15 Max. Hvis du arbejder hos FIFA, hvad vil du så ændre? Så tænker han hos EA. Og nu var vi lidt inde på gameplay før. Hvis jeg fik muligheden for det, så ville jeg jo gøre alt for at forbedre server. Så det ikke, der er ikke nogen form for lag og sådan noget. For det er bare frustrerende at spille lag. Ellers, jeg tror, hvis jeg arbejdede hos EA, så ville det jo nok være fint, at packs var så dyre. Fordi så tjente jeg vel selv flere penge, siden jeg arbejdede der. Hvis jeg ikke gjorde, så ville jeg gøre alt, hvad jeg kunne for at få packs ned i pris. Fordi det er virkelig, virkelig dyrt. Ellers, så ved jeg det ikke rigtigt. De gør vel reelt set det, de kan til tider. Og så de ting, de ikke gør noget ved. Så for eksempel det der med, at en spiller bytter position under en kamp. Det er jo fordi, det ikke kan fixes, uden at fjerne noget fra spillet, som de ikke kan tillade sig at fjerne. Så jeg ved det ikke. De gør nok et okay stykke arbejde. Og jeg tør ikke tænke på, hvad der selv ville ske, hvis det var mig, der stod med deres job. Næste spørgsmål er fra What The Fuck, der skriver, hvad synes du om det nye FIFA-landshold? Og keep up the good work. Tak for det. Jeg er helt vild med det nye FIFA-landshold. Og de vandt. Her den anden dag, eller når var det? Jo, den anden dag. Det vandt den der turnering op i Finland. Pissestolte drengene, Dingo Fredberg og coach Barne hæv sejren hjem til Danmark. Og så hvis man hatede på dem, selv spørgsmålstegn ved, hvorfor de er udtaget, de beviste, okay? Og der kommer flere spillere på det danske landshold. Hjort, Arke, Fati, de skal nok få chancen. Så jeg glæder mig til at se, hvad det bliver til. Og ja, jeg glæder mig til at følge med i fremtiden på det nye FIFA-landshold, som jeg er kæmpe stor fan af. Så kommer vi her fra Jimmy L.A. Kraversen, der spørger, hvis du ikke må vælge en nuværende, skorstræk tidligere Arsenal-spiller, hvem er så din yndlings all-time fodboldspiller? Jeg har nogen at vælge imellem her, men jeg tror, det er Ronaldinho. Han er bare... Jeg har altid nødt til at se Ronaldinho spille. Det fik jeg heldigvis mulighed for, inden han stoppede. For det var faktisk dengang, jeg sådan selv begyndte at følge lidt med i fodbold. Så Ronaldinho er godt deroppe af grundet smil på læben, gjorde fodbold sjovt. Og ja, jeg skulle jo vælge, at det ikke måtte være en Arsenal. Så jeg tror, vi går med Ronaldinho. Jeg er også stor fan af Kaká. De der brasilianere der. Ja, så nok de to. Og så må vi se, om jeg har glemt nogle navne. Det har jeg sikkert. Men de fleste, de har bare spillet i Arsenal. Ja, nok deromkring. Ronaldinho går vi med. Næste spørgsmål. Hvor lang tid har vi? Vi er 8 inde. Det er rent Q&A det her. Jeg håber, I kan lide det. Hvis I ikke kan, så sig, hvis der skal ændres noget. For så gør jeg det. Okay? Vi kunne også godt komme ind på gameplay, men I kan sådan se, hvad der foregår. Så jeg håber, I er nogenlunde med. Også fordi, normalt optager jeg nogle i starten, nogle i midten, nogle til sidst. Nu tager jeg de 10 sidste. Så I er ikke rigtig forvirret over, hvad der foregår. Fordi I ved hele tiden, hvad min rig nogenlunde er. Hvis I ikke ved det, så kan jeg opdatere med, at jeg var 21-3. Var 21-3. Nå, kan se, du spiller nogen med lav kemi, og det er Chris, der spørger om det her. Kan du mærke nogen forskel, eller har du tænkt at fortsætte med det? Har nemlig fået nogle gode røde spillere, og synes, det skal i startopstilling, men muligheden er ikke mange, hvis de skal have 9-10 kemi. Og det problem har vi vel alle sammen. Jeg har Neymar, jeg har haft i 300 kampe. Han har aldrig, undtagen, var det sidste uge, hvor jeg fik guld 2. Var han på 10 der? Det tror jeg. Jeg tror, han var på 10 der. Ellers har min Neymar aldrig været på fuld kemi. Og han er et monster. Zlatan skifter med ind. Laver de her to bangers. Okay? I forlænget spilletid. Får sig straffespark. Og han er på 6 kemi, når han bliver indskiftet. Jeg synes ikke, der er en stor forskel. Jeg synes, at FIFA det er et spil. Og det handler om at have det sjovt. Så hvis du står inde med nogle røde kort, som du gerne vil bruge, så brug dem. For det er 7 kemi, 8 kemi. Så brug dem. Fordi FIFA skal også være sjovt, så hvis man har nogle sjove kort, så brug dem. Er det vi under,
under 7, så burde du genoverveje, vil jeg sige, egen erfaring i hvert fald. Så det er mit råd for dig, eller til dig, for mig og til alle, hvis I sidder med tanken. Kan man godt bruge spillere off-cam? Ja, måske ikke 11 spillere, men et par spillere kan man godt. Jeg har altså sådan normalt vildt mange, så kun det nemmere lige pt. Ellers så har jeg ofte en del off-cam. Mærker ikke den store forskel? Straffe igen. Fedt forresten. Nå, Rune Bigum spørger, er det ikke svært at blive ved med at have lysten til at spille FIFA 19? Har personligt selv mistet lysten på det sidste. Og det er meget normalt at miste lysten. Men det her jeg som et content creator. Jeg skal lave content, jeg behøver ikke at gå efter 30-0. For det ved jeg, det er ikke mit mål, det er ikke min opgave at få 30-0. Mit mål det er at have det sjovt og skabe videoer, I synes er sjove, eller for noget, I gider at se på. Så derfor så kan jeg tillade mig at lave SPC'er, som jeg synes er sjovt, så jeg kan åbne en masse packs, fordi packs det er sjovt. Derudover, så kan jeg nok også godt se, at jeg ændrer mit hold ret tit, fordi jeg synes, det er sjovt at prøve nogle nye kort. Og der må man sige, det kostede i sidste uge, for jeg valgte at prøve nogle kort, der har en sjov farve. Kort, jeg ikke har prøvet før. Og så lad os se, om det er sjovt. Det var så ikke sjovt, jeg gik 18-12. Men så sælger jeg det, og så køber jeg et fuldstændig meta-hold, som i den her uge. Og så går det bare meget bedre, og det kunne have gået langt bedre, end det endte med, hvis det ikke var fordi, jeg skulle spille træt, tør linser, ondt i hovedet, midt om natten, 11 kampe i streg, dårligt kom med det hele, men det gik okay alligevel. Så ja, jeg vil sige, justere i det, du gør, og så skal du nok bevare lysten. Det er i hvert fald det, der virker sådan bedst for mig, synes jeg. Det er hele tiden at skifte rundt i ting, hvis jeg noget synes, det bliver for kedeligt. Og sådan en som Mbappe har jeg solgt 2 gange før, Kante, Pogba solgte dem 2 gange før, fordi jeg har haft dem så lang tid og tænkt, det er tid til noget nyt, men jeg ender med at købe dem tilbage, fordi jeg ved, det er dem, der er bedst, det er måske ikke dem, der er sjovest. Så det var de spørgsmål, jeg havde tænkt på, så jeg tror, ja, vi var igennem dem alle sammen. Og som I muligvis har set, hvis jeg fulgte med i videoen overhovedet, ja, tillykke til jer, er noget hertil. Hvis I har fulgt med, så vil I kunne se, at vi gik fra det her magiske 21-3, 6 kampe tilbage, Elite 1 kunne nås, ikke det nogensinde vil ske, men det kunne potentielt nås. Men derfra, igen et nederlag her, nederlag tidligere, så kollapsede det. Jeg var simpelthen alt for træt. Så det var bare et spørgsmål om tid, for det hele gik galt, og det her det er sidste kamp. Jeg var 22-4, hvilket vil sige, jeg havde 4 kampe tilbage, og jeg skulle vinde en af dem. For Elite, og så taber jeg 3 i træk, går ind til den her kamp, kommer bagud inden for sådan et par minutter til Delict, ikke engang Team of the Season Delict, eller Team of the Year, nej, Future Star, det er det, der hedder. Og jeg tænker, åh nej, skal jeg virkelig choke den? Jeg valgte lige at sætte mig lidt op, koncentrere mig. Det skal lige siges, jeg spillede ikke i den her stol, jeg har lige hentet den her stol over hos begge nu. Jeg sad på en skammel, stort set helt ned på gulvet, ondt i ryggen, ondt i nakken. Lad os bare sige, at jeg havde en lang nat, okay? Men lad os se, om vi kan klotche den hjem, fordi vi dummer os i flere omgange. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det. Hvis I, ligesom mig, vurderer mit spil, når jeg sidder og ser mine videoer. Hvad gør han forkert? Hvorfor han kan sætte mål? Hvordan scorer han? Og så videre. Jeg kigger ikke på de mål, jeg scorer, for at se, hvad jeg gør rigtigt. Fordi det er jeg ligeglad med, fordi det gør jeg tit. Det er forsvaret, hvad jeg gør forkert. Jeg vil gøre bedre. Og jeg tror, de sidste 7 kampe, vi har set, det er bare mig, der tager fat i Van Dijk og fører den ind og flyver fremad. Så lad være med det. Råd nummer 1. Ikke styr jeres forsvarsspiller. Og hvis du styrer din forsvarsspiller, så kun tilbage eller til siden. Aldrig frem. Det er et råd fra mig til jer. Vi hæver den hjemme. Det tog sådan tid, vi skulle have gjort det langt tidligere. Vi skulle have fået flere. Vi skulle nok have fået 5-26 wins, men vi endte med 23. Og det var ikke kønt, men vi hæver den hjem. Elite første uge i det hus med knap så gode omstændigheder. Jeg håber at få en ordentlig stol til næste weekend. Jeg håber, alt bare kører bedre, end det gjorde nu. Men nemlig så fik vi lidt håber på, at Ronaldo får en Team of the Week. Måske få ham i rewards. Hvem ved? I hvert fald, det bliver afslutningen på den her video. Hvis du kunne lide den, smid et like på den. For første video, ny lejlighed med dårlig lyd. Beklager. Jeg ved ikke, hvor slemt det er. Jeg tror, det er slemt. Jeg kan sådan høre mig selv ret meget. Og ja, subscribe, hvis du er ny. Stil spørgsmål. Det vil jeg ikke glemme. Og ja, så ses vi næste gang. Hej hej.